Det, der var så afgørende nyt, det var starten af bøgerne, af hele trilogien. Den måde, at Astrid åbner op på. Ingen forfatter i verdenslitteraturen før Astrid Lindgren havde nogensinde brugt ordet jeg i en børnebog, i en bog for børn. Det gør hun, og det peger selvfølgelig direkte hen på den ømhed og omsorg og respekt for barnet, som hun i de kommende årtier lægger ned i alle sine bøger. De fleste har sikkert et forhold til Astrid Lindgrens bøger, men hvem var hun? Jens Andersen er en blændende fortæller, når han sætter kød og blod på en stor forfatterinde i Jens Andersen i Astrid Lindgrens fodspor. God fornøjelse her på DK4.